Farlig! Der var det vildt deroppe bagved. Ja, så er det tid til at lave noget mere i værkstedet i dag. Og i dag så skal jeg se, om jeg kan blive færdig med den der ting, der som jeg snakkede om på den forrige film, som jeg ikke gad at fortælle, hvad var. Men alligevel så laver jeg lidt film over det i dag, fordi at jeg vil lige vise sådan et, blandt andet et trick, som der var en, der skrev en kommentar til mig om på et tidspunkt, nu kan jeg ikke huske, hvem det var. En smart ting, man kan gøre, når man skal lave sådan noget fis her. Så kan jeg så også lige vise sådan helt præcis, hvad det her genbrugsprojekt kommer til at gå ud på, fordi at det, som jeg er i gang med at lave, er selvfølgelig den der lille hyldeting der, som skal stå ved siden af mit skab, som var helt smadret, som ikke er det mere, som nu står her henne ved siden af her, under et lag igen, der står lige på låger og sådan lidt her. Og det ser ud til, at der er mange af jer, som synes, det har været interessant at se den der film, som jeg lavede i fredags med det der skab der. Indtil videre, så kan jeg ikke lige se, hvor mange der synes, det er sjovt at have set hele filmen igennem. Men visningsgraden på den indtil videre med analysetingens rigtig fin ud. Men nu er der så en eller anden fjold, som har glemt at tænde fra hans varmeblæser på værkstedet, så det er sådan lidt småkoldt. Så nu tror jeg lige, at jeg vil tage min varmeblæser og så lige knalde den op på bordet her, og så sætte gang i den, og så lige vente en halv time med at gå i gang. Så kan jeg lige finde noget arbejdstøj og noget mere kaffe. Ja. Og nu jeg står og rode med at save noget af det sidste til, som jeg skal bruge til den her hylde her, men nu er jeg så lige ved at pille med sådan lidt en special ting, kan man sige, fordi at på et tidspunkt, så var der en, der skrev til mig, at nu hvis man havde sådan et gammelt stykke herude af siden af sådan et skab, så kunne man bruge den som bordmodel. Og det vil jeg så gøre med den her, fordi at den her hylde, som jeg er ved at lave nu, den vil jeg så prøve at se, om jeg kan lave sådan, at når jeg skal have hylderne lagt i, at de kommer til at lægge på nogle af de der rigtige hyldeknægte, de her små hvide fætter her, i stedet for at jeg skruer det hele sammen, fordi så har jeg så også sådan lidt mulighed for at kan lave lidt om med at flytte på de her hylder der på et tidspunkt, hvis det er. Og nu har jeg så en stump her i overskud, og den vil jeg så bruge som bordmodel, og nu er jeg så klar til lige at prøve at lave sådan en lille test her, fordi at nu har jeg så mærket op her på de her huller her, hvor at hylderne skal sidde i de der sidestykker, som jeg skal bruge om lidt. Men nu har jeg lige så taget sådan en rest, som jeg skal lægge her. Det må jeg så lige lægge ovenpå her, for nu har jeg lige lavet sådan et testhul. Nu skal jeg lige se, hvor det er den der. Skal jeg med blyant, og så lige have lavet mærke på den der, så jeg kan huske, det er den. Fordi nu er det ikke rigtig hul. Fordi det, som jeg har gjort nu, det er, at jeg har taget en af de her huller her. Og så har jeg så boret hele vejen igennem om på den anden side. Det er så ikke den, jeg skal bruge. Og så har jeg lavet sådan et lille stykke specielt værktøj til min boremaskine. Så en bitte træklods her, som så sidder her på nu på bordet, sådan at nu burde det passe nu, når jeg borer ned igennem min plade her. Jeg sætter et stykke plade, som er så til at lægge nedenunder her, at så skulle min hyldeknægt meget gerne passe, så den kunne være dernede, sådan med dybden af hul på bordet. Men nu får vi så se, om jeg har målt og regnet rigtigt. Nu er jeg så blevet enig med selv mig, at jeg bruger det her hul, hvor krydset er til testhul. Nu er det så nogle andre, der skal bruge, når jeg endelig skrev det hele. Nu så lige prøve at bruge ned igennem her. Og nu har jeg så fundet ud af, at det gerne skulle passe skide godt med et 5 mm bord. Og nu fik jeg sådan et dejligt fint hul her. Og nu skulle den her så meget gerne passe her i. Ja, det gør det faktisk også. Ja. Yeah. Testing over!
Nu står jeg og rodet med den her lige før, som var brugt til der bordmodellets fis der. Og en eller anden sjov grund, så har man skrevet op heroppe på toppen. Og nu er jeg så blevet enig med mig selv om, at jeg tror faktisk, jeg gemmer den her, fordi at der er måske en lille chance for, at inde i køkkenet, vi skal have en ekstra hylde sat op i det der hyldeskab, som jeg selv lavede på et tidspunkt, der hvor vores mikroovn skal stå i. Og så kunne det være skidesmart at gemme den der, så man kunne have den som bordmodel til at bruge igen, eller måske til et eller andet, hvis jeg skal lave et eller andet, hvor jeg skal også lave sådan en hyldefis der. Og nu bruger jeg altså kun de der 8 huller til de der hyldeknægte hen i den der, på de der andre plader der, fordi at jeg synes, at det ville se lidt dumt ud at bruge sådan en hel række der, som de alle sammen var der. Nu når der kun skal være 2 hylder i det der lille hyldefis der. Men en ting, jeg så vil gøre, tror jeg, med den der, eftersom at det sådan er sådan en modelting, er noget, som lige kom til at tænke på, fordi at for snart mange år siden, der arbejdede jeg et sted, og der havde vi en masse sådan nogle sjove modeller til at lægge. Bordmodeller til alle mulige sjove ting og sager, som vi lavede ud af metal. Og alle de der modeller, vi havde lige meget valg over til, så de malet i sådan en hissig gul farve, så at nu hvis man fik fat i sådan et eller andet stykke jern, som egentlig så lidt mystisk ud, som havde den der gule farve, så var man klar over, at den skulle altså ikke smides ud i jernkassen. Så nu lader så lige gå og overveje lidt, hvad for en farve jeg skal vælge til mine modeller, de skal være. Fordi jeg har så også en hel masse andre modeller til at lægge, som jeg lavede på et eller andet tidspunkt. Både til at lave trækasser efter, og også de der små trillebør, jeg lavede på et tidspunkt, alt muligt andet. Og indtil videre, så tror jeg måske, at den foretrukne farve bliver sådan en helt knaldrød, sådan en postkasserød farve. Den burde der være til at få øje på. Nu fik jeg bordet alle mine huller i mine 2 sidestykker her. Til her, hvor jeg skal samle dem, og så også til der, hvor hylderne de skal sidde. Og det sidste, der nu egentlig mangler, for at jeg kan begynde at samle det her, det er, at de 4, som er til at stå herovre bagved, nu skal lige kortes af i længden, fordi det er til hylderne, og så til toppen og bunden. Nu er jeg så godt i gang med at samle skidtet her. Og så vil jeg have sådan en lille bitte problem, som kom snigende sådan lidt med, at det var lidt skævt i den her ende her, men jeg tror, jeg redder den. Nu er det ikke sådan helt tosset det her. Jeg er ikke helt 100 tilfreds med det, fordi at i hvert fald lige nu, hvis jeg spænder de skruer i den her side her sådan helt stramt til, så går den ud af vinkel. Og jeg ved også godt hvorfor. Men nu er det vist tid til at tage møl til en bagbeklædning, tror jeg. Nu er jeg så heldig igen, at jeg ikke behøver at skulle købe noget, fordi at nu havde jeg lige sådan en fin stump til at lægge her, som kommer fra det der hjørneskab, som jeg ikke skulle bruge til noget, og som jeg har skilt af for at lave den her. Så nu skal jeg bare have den her savet over, og have den puttet i, og have banket nogle søm i, så skulle du gerne være færdig. Ja. Yes.
Så! Nu bliver det ikke bedre. Nu skal vi så bare lige se, om mine fine hylder, de passer i den her også jo. Det ville nok være sådan lidt dejligt jo. Kender I godt det der med, at man lige skal bruge noget, og så siger man, hey, det der, det har jeg til at ligge. Og så kan man ikke finde det, og så på et tidspunkt, så bliver man i tvivl om, har jeg nu i grunden også det til at ligge? Men det havde jeg, fordi det er lidt efter de her hyldeknægte her. Jeg mente helt bestemt, at jeg havde købt sådan en lille pose her, sådan ekstra, nu hvis jeg skulle bruge nogen. Og jeg manglede lige præcis fire, fordi nu kunne det jo være sjovt at putte begge hylder i det her skab her. Og det var sådan lige før, jeg var ved at begynde at sige til mig selv, det gider du ikke rode med det der lige mere, fordi jeg ikke kunne finde dem. Men så kom jeg i tanke om, hey, det kunne være, du har lagt dem på dit bord hen i den anden ende af værkstedet. Det havde jeg så også, fordi jeg har ellers sådan en fin bøttebord, der skal lægge sådan nogle ting og sager i, men der lagde så også nogen i, men de passer selvfølgelig ikke, fordi at de der debut ender der, de er jo alt for store. Så nu skal vi se her. Sådan. Hov. Der er lidt byrnestræ på den her. Sådan. Det blev sådan. Vist nok ikke så ringe. Hvis jeg selv skal sige det. Nej, ikke noget med at skige. Nej, hvis jeg selv skal sige det. Der er lidt små ting, som godt kunne laves lidt om på. Og have været lidt pænere. Men det er så også fordi, at nu er jeg sådan mere eller mindre ved at blive enig med mig selv om, at jeg skal ud og have mig et nyt stykke værktøj. Elværktøj, ja. På et eller andet tidspunkt, når jeg ellers lige synes, jeg har tid til det. Men nu bør jeg færdig med den her hylde, fedt og ting her. Og igen, så er der måske nogen, der synes, at det ser lidt mærkeligt. Men nu det, man kan se, er det. Og jeg synes, at der faktisk ikke er blevet så ringe, fordi at, nu kan vi jo lige kigge ind her. Brrrt. Så har vi sådan tre fine rum her. Nu skal jeg så lige have den pusset helt af og gået rent, for nu er alle de der streger der sådan lidt, der er sådan ikke så dårligt. Men nu hvis man så kigger om på siden her, så kan man sige, hausa! Der mangler lige en bitte hjørne der, og det er så fordi, at den plade, som sidder her, og så siden af det der hjørneskab der, som jeg ikke skulle bruge til noget. Og der prøver jeg så at gøre samme trick som den, hvor jeg skilte det ad på det der skab, som står og gemmer sig dernede bagved. Og der var jeg så desværre ikke heldig at kunne trække de der duler, uden der skete noget. Men nu kommer jeg ikke til at se det bagefter, fordi at den her side af den her hylde her kommer til at skulle møde siden af skabet, som står dernede herinde. Lødt. Og så kan man så også sige, at herom på den anden side ser det heller ikke særlig smart ud, fordi det er så indersiden af sådan en fætter her, som så er blevet til ydersiden. Men den kommer så op mod en væg, så... Ja... Og det betyder så nu, når jeg så er blevet færdig med den der hyldefætter der nu jo, så kan jeg så få taget mit endelige mål til min sokkel jo. Så laver vi lige en rokade igen, fordi at nu kan jeg sådan helt 100 se, hvor lang min sokkel den skal være. Nemlig 1 meter og 7 centimeter. Hvis man skal være helt nøjagtig, 1 meter og 7 centimeter og 2 millimeter. Og jeg tror faktisk, det her det bliver sådan ikke så tosset, igen hvis jeg selv skal sige det. Og nu er jeg så i den heldige situation, nu er klokken 1:45. Men jeg har så ikke lige fået middagsmad endnu, det må jeg nok hellere lige forklare. Jeg synes, min mave er ved at begynde at mangle noget mad. Og nu er det så faktisk lige før, jeg godt kan nå at lave den der sokkel der i dag. I hvert fald få startet på det. Fordi så kan jeg også få gjort en anden ting, fordi at nu eftersom, at det her er den sidste store ting, som jeg mangler at lave ind til køkkenet, så er jeg sådan rimelig tæt på at være kan få ryddet op i alt det her skrammel, som jeg er til at stå her, når i hvert fald noget af det. Fordi at mig det der, det er sådan set ved at være affald. Selvom jeg nok på et eller andet tidspunkt vil fortryde, hvis jeg smider noget af det ud, fordi så går det nok 2 dage, så skulle jeg have brugt noget af det, men jeg er ligesom ved sådan meget at drukne i skrammel derinde. Og nu eftersom at råfilmens optagelserne nu er ved at være sådan godt og vel over 20 minutter, så bliver det måske på en anden film, at I får se, at jeg laver den der sokkel der.
Ja. Så det var det.